Nå knækker den fandme. Kæft, men jeg hader det her. Det var en Og så er der så den der, ja. Ja, nu skubber du den på kører du bare, så er du sikker på, at den ikke tipper tilbage. Nu skal ud over trappen over. Jeg lukker bare. Hvem har mest hvide klor her? Jeg. Det er ligesom at tage det. Nu skal du... Jeg er lige med dig her. Fordi den skal lige... Kigger ikke ned, det gør jeg simpelthen ikke. Så dør jeg. Prøv at se her. Så hvis du lige tager sikringen her engang. Er du bare aktiv? Så trykker du den nedad i den der. Den der. Ja, nu slider vi lidt på bolden. Det er lige godt. Så kører du den bare fremad. Sådan. Ja, sådan. Gå nu i gang med det. Jeg kan ikke lide den her. Sådan. Så kan du godt køre den fremad på samme måde, som du lige gjorde. Skub hende. Nej, brug bare den der. Og du kan se mærket der. Skal jeg lægge tungen i røven her? Du kan se mærket. Du skal lige spise lidt længere frem. Det er her, det godt kan gå galt. Det er her, hvor den godt kan smutte ned. Nu skal vi være Du er søde. sød, Også. Når man er lidt nervøs, så skal man være søde. Jeg lukker bare. Prøv lige lidt længere frem. Jeg kan se op til mig her. Ja, Der, jeg og kan så mærke prøver du den at her. løfte. Du er sikker på, at den står lige på trappen. Ja. Ja. Så løfter du forsigtigt i den der. Nu siger du bare lige til nogen lige. Kommer der lige et vip. Nu sidder du. Lige ude. Jamen, nu sidder den ikke lige rigtigt. Ja, det her det er faktisk okay. Og så siger du, så kører vi noget. Og så holder du bare den der lille knap på bunden. Så kører vi. Lukker. Det må jeg have det her. Han sidder sådan set jo okay. Det er ligesom rappelling. Ja. Det er det første Ja. skridt, og det værste. Og så bare stoppe. Nej, vi behøver ikke køre helt ned. Nej. Så bare op igen. Ja, og så siger du, jamen vi kører lige op igen. Kør lige op. Ja, tak. Den anden. Det var den anden vej. Skal det være at køre ned nok? Og så det eneste, du skal være opmærksom på, når du kommer herop. Tyngdepunktet igen. Det er nok fordi, Jeg reagerer også. Altså. det er fordi, jeg er for tung. Nej. Er der nogen, der er tungere end mig, sådan nogen her? Jo. Og så herop, når du er oppe, så tænker du, hvad jeg siger nu, så prøv at stoppe. Stop. Prøv at nej, fordi nu er den lige lidt over, næsten ved at være for udgangen af stoppunktet. Så er der egentlig ikke så mange kræfter, du skal bruge, når du trækker den til stille og roligt tilbage. Skal jeg ikke lidt længere tilbage med den? Så siger jeg tipper lidt. Skal du bruge mange kræfter nu? Jeg tipper lidt. Nej, ja, det skal jeg faktisk ikke. Det er det der. Det må altså være mærkeligt. Hvad var det, den skulle opad, ikke? Ned. Nedad. Ja, altså den vej. Simon, hvor mange gange har du prøvet det? Det går med på det. Hvis du løfter lidt ind, så kører du på bolden. Ja, bare ikke sådan. Okay. Prøv at trykke på knappen. Så kører du den på bolden. Og så lægger du det. Nu sætter du den her ned. Så er vi sikre på, at vi ikke mister hende i den her. Så kan du nemlig køre ind i Det var der var. Så, og så bare der. Men nu er min egen tyngdepunkt hjælper vel også med, at hun ikke skal bruge så mange kræfter. Det er jo nemlig det, det gør. Det er nemlig det, det gør. Nej, det er ikke det. Så løfter du bare. Så er det den. Og her, der skal man lidt bruge lidt kræfter for at få tyndt. Og disse veje.